Så er der sgu grill i køkkenet. Bum. Den er så nem at gøre rent. Strøm ind her. Ding. Ligger det over, tror jeg. Den er simpelthen så nem at gøre rent. Og så kan jeg lige sætte det ind i ovnen. Eller altså herinde. Den plade, der er nedenunder, ikke? Den kan man bare sætte ind i ovnen. Ja, den gør man til ren. Det gørs rent, når den skal vaskes. Ja, rent salgsvideo, der er ved at lave. Nå ja, smart, smart. Så sidder den dernede. Der mangler heller ikke noget af. Det er sgu da en fejl, vi er kommet lidt oftere. Du kan godt bage en kage, der også mangler. Ja, det kunne jeg sagtens. Jeg har lyst til det. Hvad får man så, når man kommer herned? Ja, så får man jo kage. Ja, så får du. Man skal da få kage, så skal man da. Ja, det skal man da. Men der er også kage herovre. Ja. Dingelingeling. Hold nu kæft. Ja. Sådan her. Det dufter fantastisk. Nå. Sådan er det, når man ikke tager med, så kan man ikke få kage.